sko, og den anden den sidder bare pisse dårligt stadigvæk, så han havde ikke haft det helt dag. Så irriterende. Går der lige sådan, ja, så ryger det igen. Ja. Yes. Det smadrer rigtig meget. Det er simpelthen irriterende. Ikke komme via ham. Nej, der er ikke så meget at tage i. De kan godt lide den forbund på den okse der. Den er de glade for at pille ved. Yeah. You er god, Lisa. Ja, han skulle bare lige i gang, tror jeg. Jeg har filmet dig, Lisa.